godt vende til den anden side nu. Så kan du bare gå stille baglæns derop, så du tager den op over kanten. Det bliver en virkelig dårlig video med snak hen over det hele. Løft den op. Så holder du den op. Der kom den til. Jeg tror lige, jeg skal tilbage. Gem fingrene, hvis du kan. Fint det der. Ja. Nok med, at jeg blev en hook med fluestang. Jeg har også blevet hook på kameraet nu. Nu bliver der bare fyret billeder af.